Landsby 2.0 er en helhedsplan for udvikling af Stadil og Vedersø. Over de næste 4 år vil vi på forskellig vis gennemføre 5 projekter, som tilsammen er til gavn for bosætning, erhvervsudvikling, turisme og fritidsaktiviteter for alle. Vi vil nu tage med rundt til de 5 steder, hvor der kommer til at ske noget. Planen foran Stadil Mejeri huser sognets juletræet hver år i december. Men vi har planer om at indrette et dejligt torv her, hvor turister og fastboende kan mødes og få en lille kop kaffe og sidde og hygge sig, så der er liv hele året. En ny anvendelse af det gamle mejeri Stadil er en central del af projektet. Her i den gamle kernestue, hvor der tidligere er blevet produceret masser af smør, har vi planer om at indrette 5 arbejdspladser for mindre virksomheder og freelancere. Studerende i studiepraktik kan også få en plads her i en kortere eller længere periode. I dette lille hus forestiller vi os, at man kan indrette bed and breakfast, så turister også har et sted at overnatte i Stadil. Petankbanen er for lille til tennis, så derfor har vi tænkt os at inddrage marken her ved siden af Sogneparken og lave en fleksibel tennisbane. Den kan også bruges af sovens unge til forskellige aktiviteter, og selvfølgelig også af bed and breakfast turisterne. Udsigten her over Nørresø set fra landjorden er ikke for god. Men hvis man kommer op i siloen her bag ved mig, som skal omdannes til et udkigstårn, vil man kunne se ud over havet og Vestdal Fjord. Man kommer i øjenhøjde med gåsetræk og kan se vidt omkring. Man kan blandt andet se 7 kirketårne. Desuden er der planer om at lave en klatrevæg og en rappellingbane ned fra tårnet.